sig derhjemme, så er det ved at være tid til, at vi skal afgøre, hvem der har vundet dagens konkurrence, eller mandagens konkurrence. Det var sådan, så spørgsmålet gik på, hvem er normalt mandagstræner i Skjelskør Badminton Klub. Det svarede alle rigtigt på. Det er nemlig Oliver Kina Jørgensen. Det er sådan så, at præmien, det var den her lækre toilettaske fra Yonex. Kan jeg klart anbefale, jeg har selv en. Super dejlig. Det er sådan, så vi trækker lod blandt alle de rigtige svar. Der var nogle stykker med den her gang. Vi håber at få endnu flere med til næste konkurrence. For at finde vinderen, så bruger vi sådan en generator her, for at gøre det mest muligt fair. Det er sådan, så den, der ender med at stå som nummer 1, når jeg trykker lige om lidt, er den, som har vundet den her super dejlige toilettaske fra Yonex. Vi prøver en gang at se. Jeg trykker. Og vinderen er Anders Olsen. Stort tillykke til Anders Olsen med den her toilettaske fra Yonex. God fornøjelse og pas godt på hinanden derhjemme.